mange udfordringer, han tager her. Alman kommer fri til at kunne slå den ind over flat. Og så afslutningen, det går i mål via en afretning. Den flade bold. Flotte sæt mod Blåbjerg, der scorer for tredje gang. 1-0 til OB efter de her mange hjørnespark efterhånden. Nyt peruviansk svirp fra Flores. Okor er en af dem, der kommer op til den. Rolim gør det igen for OB! Jan Rolim frelser nordjyderne på ny. Det kan være, der kommer mere nu for OB. Tjelovsen bryder igennem. Tilbage til Gianfranco. Der er mere, og der er tæt på scoring. Flores!